De er her. Agenterne er her. Det er politiet. Dixie, han er eftersøgt. Sofia? Hvor er Sofia? Hvornår har I sidst set Sofia? Du har lavet en opfindelse. Jeg har lavet mange. Du har lavet en, der kan mere end de fleste. Har jeg det? Er du sikker på, at der ikke kommer nogen her? Ja. Så det er over. Dixie, er det dig?